næste ekspedition skal du med. Det lover jeg dig. Hans skib er stadig ikke blevet fundet. Ak nej, eftersøgningen af Davaje har været forgæves. Jeg har beviser for, at man ikke har søgt efter Davaje det rigtige sted. Så er det nok! Du lyder som din morfar med sin nordpol. Den har ødelagt kejserriget og os med. Sasha! Jeg skal finde Davaje for at redde min families ære. Lille frøken dog. De skulle hellere se dem lidt bedre før. Nu har jeg fortjent et kys, ikke? Det er udelukket at give op nu. Ja, så smukt. Jeg vil ønske, at du kunne se det, min Sashenka. På toppen af verden.